så skal vi lige det. Og så husk lige at registrere. Og så skal vi også lige det nye. Og husk lige password. Og husk lige, være fotograf og tage pics. Og sende over. Og ny relation. Og vi får ny ledelse. Og nye værdiord. Og så skal vi til møde om det. Jeg gør det ikke. Det er slut. Det er slut. Jeg er Ulla. Jeg har lavet sårvurdering i mange år. Når jeg ser et sår, så ved jeg straks, så begynder det indeni. Og så får patienter og borgere, de får en service, et personligt møde, som man ikke bare får på et hvert gadehjørne. Jeg trækker stikket ud. Jeg slukker den. Skide PC-næs. Og så den telefon. For nu. Ulla on a mission. Tilbage til den gode gamle, direkte, professionelle relation. Nu går Ulla i ambulatoriet. Hallo? Hallo, hallo? Hallo, det er Ulla. Næste. Der plejer at være fyldt her, hele vejen ud, og patienten er væk. Nej, hvad er det, der er sket med det hele? Nu må jeg have en bestil, og jeg er på kur. Det behøver vi ikke mere. Hvad er det for en tid, vi lever i? Jeg hørte lyd. Der var en lyd. Hallo? En patient. Borger. Hej. Sårvurdering, Ulla. Velkommen. Jeg skal til Sverige. Jeg skulle bare hente noget medicin. Min datter skal konfirmeres, så... Lige et øjeblik. Det er klart, og tillykke med hende, og Sverige er et fint land, men vi skal jo nok lige se, om vi kan hjælpe dig rigtigt i forhold til den vurdering, som der skal... Så hvis du vil... Nej. Bare hente noget medicin. Jeg skal til Sverige. Jo, selvfølgelig. Men lige et øjeblik. På hvilket grundlag? På hvilket grundlag er det lige, vi vurderer professionelt? Et sår er ikke bare et sår. Et sår, det er en unik historie, det er et eventyr, det er en roman af forvandling og forandring, og der skal... Det er i orden. Jeg skulle bare... hun skal konfirmeres, og så hvis vi er der lidt længere tid derovre, og så hvis der skulle ske noget med såret, så vil jeg bare hente det her Connie. Så fint. Connie. Jeg kunne godt lige tænke mig, Palle. Nu er du her, og der er sårstuen. Jeg tænker, om vi to ikke lige skulle sætte os ned og så af med sokken, og så kigger jeg lige på med en ordentlig vurdering derinde. Hvad? Det behøves ikke, men du kan da se på telen. Der kan du se, slå op, der kan du se, hvordan det er faktisk rigtig godt, i god bedring. Men så, her, det er fint. Det ser rigtigt ud.
Men der er jo en professionel linje, vi må. Så jeg må lige bede om at se journalen, og der er det, man trykker på. Der var det, man det var det der med. Tryk dig ind. Ja. Nå ja. Ja. Nå, ja. Jeg vil, de venter, og hvis jeg bare kan få, så det står... Nej, lige et øjeblik. Hvis jeg kunne få bare det, som hun har skrevet, så var jeg det mere og føler sikker og er meget glad. Jo, så det har vi lige her. Ja, der er 3 uger. Tak. Tak for det. Og så bare ringen. Hvis, Så sender jeg til Connie. Nå, det gør du til Connie. Det har jeg aftalt med Connie. Det er jo valg. Ja. Det er vel hip som hap. God tur, og... Hej. Tænk, at have så meget at give. Jeg elsker sorg. Vis mig en sorg. Jeg kan fortælle dig en udvej. Hallo, det er Ulla. Hallo? Hej. Jo, det er Ulla. Sårvurderingen. Hallo? Goddag, det er Connie. Hvem var det? Connie. Nej. Ved du hvad? Jeg vil invitere dig over. Vi laver drømmekage, og så kan du også se, hvordan vi er og har det. Goddag, Connie. Og sådan er alt det nye. Nå, det var da... Jeg ved, altså det var meget venligt og sødt, men jeg ved ikke om... Der var meget travlt på ambulatoriet. Jeg kan ikke undskyld, jeg tager telefonen med Connie, hvis I lige vil dæmpe. I vil lige dæmpe, der er frygteligt travlt, der er køer af professionel sorgvurdering. Er der... Ja, Så må det være fredag efter. altså på fredag. Nå, okay. Vil det ikke være hyggeligt? Ja. Det var jo venligt, Connie. Så kigger du bare ned forbi. Vi ses. Hej. Så skal jeg jo ud af bygningen. Og ud i verden. Alt det nye. Man kan fare vild. Det er væk. Men så ringer jeg altså tilbage på afdelingen. Og siger, at jeg har brug for support. Connie. Ja, så. Hallo, det er Ulla. Hallo. Det er Ulla. Hallo. Det er Ulla.